Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. Vi har fucking lukket hele lortet, ikke? Så man ikke kan komme derind, tror jeg. Det kommer ikke til at ske. Hvad er alt det der? Ej, nu aner jeg jo ikke, hvad jeg skal. Og der holder heller ikke en sjæl derinde. Der holder en rakkerbil der, der er efterladt. Ja. Ja. Hvor fanden kører du hen, ikke? Altså det eneste jeg ville var bare på McDonald's og en McFlurry. Man skal ikke holde kø for det. Det er i hvert fald ved, at det er transport og frontbord. Ej, pisser han på bilen. Nå, ej, kunne du se offensivt bare stille lidt og pisse med sin ven skylder hjem? Så siger du lort, nej, jeg nakker ham på. Det er tæt på, at der lige bliver plads til, du kan snige dig ind, Martin. Okay, og der er trappe. Åh ja. Hvis I kigger til venstre, venner, så har jeg fundet det træf her. For satan! Ja! Jeg troede egentlig bare, at der var et godt tilbud på chokolade. Baby, why can't you sleep at night? Tell me lies, I just wanna know the truth. Do or die, is it me or is it you? Is it you? You can't say I haven't tried to cross the great divide. Your feelings come and go. But I still love you so. There is nothing I won't do to make this dream come true. Sender min drone op med 6% sendt strøm tilbage. Hej! Er vi enige om, at din drone var død for strøm, og så sagde du, ej, jeg prøver fandme lige at hive den op. Den, der var 5%. Er vi enige om, og så sagde din drone, jeg lander, og jeg lander nu. Som i, ja. Som i, som direkte ned i en bil, der kørte derude. Som i, jeg troede jo, jeg havde fløjet lige op. Jent, der vind. Den har rykket sig stille og rullet ud over vejen. Så den bare dør nedad. Dør den også bare nedad. Ja. Så jeg troede, altså forstår mig ret, jeg troede worst case, returning to home point. Ja. Hvor at, nej, nu var det så igen, jeg har fået 6 advarsler med, altså ned, ja, hvor jeg trykker bare cancel, og så siger det bare, lus, så skal jeg ned. Nu vil jeg ned. Modtaget. Og jeg vil ikke vente til i morgen. Kan du fortælle, hvad er det, der sker i baggrunden? Når vi er kommet til, altså vi har været til Almere hele den dag, ja. Så er der afterpartyet her, som det hedder, afterparty A6 eller sådan noget her. Ja. Som er sindssygt. Jeg ærger jo, at vi har kørt hjem sidst jeg var heroppe. Vi har bare kørt direkte, vi endte ikke det her jo. Altså, så, men jo, jeg har fået, hvad der svarer til, lige knap halvandet minut. Og alt har bare stået spinnet rundt om. Okay. Jeg kan love jer for, at det er sindssygt, hvor mange der er. Så nu skal vi bare have nogle el-scootere frem, og jeg er blevet lappet op af Gordon. Altså, det bliver han fandme aldrig. Så det der er lidt af vores plan, det er at prøve at... Nå. Det her er det totale kaos, det vi har gang i her. Men det der er lidt af vores plan, det er, at vi vil prøve at brænde den her motorcykel af her. Og så prøve at se, hvordan politiet reagerer her. Fordi det politiet ikke er klar over, det er, at det de er ved at spænde fri her, det er en brænderplade.
Martin? Ja. Har du den, ligger i døren, dørsiden. Det er en brænderplade, som vi har tænkt os at lave brænderen på, så spørgsmålet er, er det ulovligt, og vi i så fald, hvad er det, der er ulovligt? For vi skader ikke noget, vi ødelægger ikke noget, men vi larmer. Men der er fandme meget andet her, der larmer, så vi finder ud af, hvordan det går, og om det går godt. Who knows? Time will tell. I første omgang skal vi sikre os, at lortet kan starte, og at Peter ved, hvilken nøgle han skal bruge. Ja. Og så skal vi lige have rykket noget batterier rundt i kameraer og SD-kort og alt muligt lort, så vi er sikre på, at vi kan få det her fra så mange vinkler som muligt. Kunne det være fedt, hvis jeg havde taget den forkerte nøgle med hjemmefra? Det er en alkometer.
var sgu 0-0'er. Det samme, som jeg fik i kemi i folkeskolen. Det sjove er, at vi er de eneste, der ikke har drukket til det her træf. Ja. Jamen, prøv at have seriøst, de bad mig om at blæse selvfølgelig, og det kan jeg lige så godt sige, jeg elsker hver gang, jeg kan få lov til at blæse, fordi hvis der er noget, jeg er modstand af, så er det spritkørsel. Så jo flere man kan teste, jo bedre er det. Men det eneste, han sagde til mig, det var, bare tænk over, når I laver det, de brænder, fordi jeg sagde til ham, vi gør det her til alle shows, vi er til, men vi gør det med vores egen plade og prøver at gøre det så ansvarligt som muligt. Hvor han siger, prøv at I gør det uden alkohol. I gør det med pladen. Skulle i orden, så gav han mig et håndtryk. Ha' en god aften. Altså, jeg flytter til Sverige. Jeg mener det. Jeg flytter med i morgen. Hvor er det fucking sindssygt. Nå, jamen, fakta er, at jeg officielt flytter til Sverige, og hende der har kun behov på. For det her sted, det er fandme sindssygt. Folk er crazy, og jeg elsker alt ved det. Hey, hvad så? What's up? Jeg elsker alt ved det. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker her. Det er det fucking sindssygt. En eller anden BMW er bare dum lige her. Jeg tror bare, at det er ekspansionsbeholderen. Just the cooler, eh? Who owns the car? No? No? Oh, water. Oh, no worries. Drop it.
Skallen nu så jag bara får smeka. Bra, nu filmar YouTube. Wow, vilken jävla fin. Nej, Breda, du kommer nu og elsker hende. Vi skal altså have svenskerkurs, så siger jeg ikke Groot, så vi kan forstå, hvad de siger. Jeg tror på messen, jeg har købt en biler, men ja, hvem ved? Har du hus? Lad os se, hvad der kommer hjem. The address is on his back, hold on. Jeg har ærligt, jeg har ikke ord for, hvad fuck det er, der foregår lige nu. Det har jeg ikke. Prøv at kigge på nogle af de kasser, der kører rundt, altså. Det er for sindssygt. Hello, Titi. Yeah. Is it nice titties, though? On some girls? Sometimes, yeah. Sometimes, yeah. No. Sometimes they're bad, sometimes they're nice. It's like a life, my dude. Hvad gør du? Altså, jeg havde en, da jeg stod herovre lige før. Hun kom hen og sagde et eller andet. Og så sagde jeg engelsk. Så sagde hun nej. Dansk. Så sagde hun nej. Så gjorde hun bare sådan her på mig. Nice beard. Super! Jeg er lige blevet spurgt, om jeg ikke vil tatovere en dyr på 200. Om du vil? Ja. Det synes jeg, du skal gøre. Det er gode penge. Han troede, det var min. Han troede, det var min tattoo-bus. Velkommen til Sverige. Jeg elsker Sverige. Og jeg har... Jeg tror lidt, altså det her, det er sådan like et standard svensk træf. Altså ærligt, jeg tror det er sådan her, hver gang de holder træf. Altså det svenske træf, jeg var sammen med Martin, det var ikke lige så kaotisk som det her. Dansk træf kan ingenting i forhold til det her. Bass, bass, hit your face. When the bass, bass hit your face, you be like. When the bass, bass hit your face, you be like. When the bass, bass hit your face, you be like. When the bass, bass hit your face, you be like. When the bass, bass. Face hit your face, you be like. Jamen altså, hvis det ikke gik i Danmark, så tager til Sverige, så går det. Ja, ja. Seriøst, hvis I nogensinde tager til biltræf i Danmark igen, så I fuck. Ja. Tag herop og lev livet, som man gjorde i Danmark for 20 år siden. Det er helt vildt.
Men det er fucking fedt det her. Jeg svæver, at svenskere, de kan bare holde træf. Altså det her, det er ligesom at gå i byen. Jeg svæver, hvis jeg boede i Sverige, så ville jeg bare tage til træf i stedet for at gå i byen. Det er meget billigere, meget sjovere. Og politiet er fucking søde. I Sultans Mad Remix. Welcome to Sweden, motherfuckers! Hello, my name is Jabba, and I'm pretty drunk right now. I'm drinking some cedars and some Sprite. Right now, I'm going to do a tattoo in this ambulance. I'm going to type ACAB. All cops are bastards. ACAB. Not all cops are bastards. Yeah. For that bag, go get it one day, you can brag. You want it, gotta work for that bag, go get it one day, you can brag. I say that I have it, you know that I got it, no need to look all in a bag. Something like this, cause I work so hard, I'm the best, I only speak facts. In the store, I'm popping them tags, a limit of selling with stack. Clout chasing for the cash grab, I don't really. Snake in the grass, read what you sow. Lurking in leaves, hiding in trees. Spotlight on now, you can't sneak. Lip online now, you can't speak. You a real one out here moving weak. Private jet, don't take care of your seat. Audacity, two steps to me. You want it, gotta work for that bag. Go get it one day, you can brag. You want it, gotta work for that bag. Go get it one day, you can brag. You want it, gotta work for that bag. Go get it one day, you can brag. You want it, gotta work for that bag. Go get it one day, you can brag. Limit a silhouette stack, clout chasing for the cash grab. I don't really want it that bad. No room. What's your name? Mohammed. Where are you from? Afghanistan. What do you do on your free time? I'm hanging here, drinking alcohol. What are you drinking? Vodka and Fanta Exotic. Is it good? Yeah, very good. You want a taste? Not right now, I have this one. No. This is a coffee label. A bag? Is it warm? Yeah, that's pretty nice. Guys! I'm pretty drunk right now. I'm so wasted.
Where are you from? Denmark. I'm from Sweden. I sleep in Danzigogna. From 1 to 10, how drunk is she? 11! I'm Gandalf! I rally the troops! Kan I høre jer om noget? Har nogen af jer været inde i den Playboy-bus der? Okay. Mener du det? Ja, han sagde, det gør. Det gik han! Okay. Men der har for jeg sagde, vi skal ikke have Daniel derind. Vi venter og sender Lisa og Gordon derind. Men Daniel lover mig ikke. Jeg skal ligge så stor en lort, at når jeg trækker den op, så ligner den en tro kopi af det her. Beskriv kaos med et ord. Hold nu kæft, man. Det er sindssygt. Det er forresten Brian, det her. Nu retter jeg lige over til rodene og råber, er det DJ Louise? Er du DJ Louise? Lige nu er jeg ikke til at fuck den fede taxi. Åh ja. Altså kaos på høj plan, det ser sådan her ud. En ting kan svenskerne, de kan lave biltræf, de kan gå op, men organisere sådan noget her, og altså, no. Hello. Hello. Any problem? Yeah, we had we had a problem with the trailer. Okay. With the tire pressure. Okay. So we
drove over a lot of glass at the event up here. And then we were afraid that it was a puncture. So we checked the tire pressure before going on the highway. And then we were here about 5 minutes to check that it isn't, you know. But now it's okay, we were actually leaving. Right, when you came, we saw the blue light, we were like, okay, let's just... So you didn't think that we were about to skip you, you know. I just want to check what's the problem. Yeah, well, now everything's good, we're ready to go. Where are we going now, Denmark? No, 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 we are going, we have an Airbnb in around Göteborg. Okay. So we go there, sleep, fresh, go to Denmark. Yeah. Perfect. Have a nice trip. Thank you so much. Have a good one, guys. Yeah, bye bye. Take care. Det er sjovt, hvis jeg ikke må få dig et problem med det. Ja, prøv at, hvad jeg vil give for, at når jeg siger, send politiet op til mig, at Mads så gad bare fucking flatfisen. Har I et problem? Nej, nej, alt er godt. Hvad fanden? Hvad fanden holder vi så her for? Du, hold kæft, en idiot, mand. Give me something.